Så er vi lige blevet færdige med uddannelsesdebatten her på det gode skib Aurora og folkemødet på Bornholm. Det var en rigtig god debat. Der blev givet, og der blev gået til stålet, og sådan skal det jo være. De emner, vi især berørte, det var samarbejde med erhvervslivet. Hvordan sikrer vi os, at især de studerende kommer tættere på erhvervslivet med henblik på at forbedre deres jobmuligheder efter studiet? Det var et punkt. Det næste punkt, som vi også diskuterede, det er den langsigtede samfundsudvikling. Digitalisering kommer meget nemt til at betyde, at vi får et samfund, der knækker over på midten. Det vil vi jo rasende gerne undgå. Hvordan gør vi det? Der skal komme gode løsningsforslag hertil. Og de bidrag, de må især komme fra humaniora, og de må komme fra samfundsvidenskab. Så her er en spændende opgave, og den vil jeg opfordre jer til at tage fat på. Det allersidste, som jeg synes er værd at nævne fra debatten, det er, at den viste også behovet for, at vi som universitet er klar over, at vi har flere opgaver. Det drejer sig ikke kun om at lave aktiviteter, som giver anledning til nye produkter eller støtte op om erhvervslivet her nu. Det drejer sig også om at søge viden. Det er det, universitetet i sin sjæl faktisk drejer sig om. Og det skal vi lige huske på. Vi skal huske på, at vi hele tiden, der søger vi viden, og vi søger den på et højt akademisk niveau, højt fagligt niveau, og det skal vi værne om, for det er en del af det at være et universitet.